Hej, så vi har fået det lavet sådan, så, at når man trykker på det grønne flag, og man bevæger battet, så følger bolden med, og når man skyder bolden afsted, så bliver bolden sat i bevægelse. Og derudover sker der ikke så meget. Hvis man fanger bolden med battet, så kan vi se, at bolden den går faktisk lige igennem battet. Og øh, det skulle igen være sådan, at den hopper tilbage fra battet af, når, når den rammer battet. Så lad os øh, prøve, om vi kan få det lavet. Boldens bevægelse den sker jo inde i den her forever lykke, hvor den egentlig bare bliver ved med at, at bevæge sig 10 skridt, og hvis den rører kanten, ja, så hopper den tilbage fra kanten. Så det må være noget med at have en forgrening hen, der undersøger om bolden rører battet, og hvis den gør det, så skal den springe tilbage fra den af. Så vi sætter en forgrening ind, vi går ind under sensing, fordi der ligger der nemlig en blok, der hedder Touching. Og øh, så nu har vi en forening, der siger F-Touching Bat. Og det er jo altså en. Koden er ind under bolten, så det er altså, hvis bolden rører battet, så skal der ske et eller andet. Og det, der skal ske, det er, at den skal pege i en retning, øh, som er opad. Og øh, lad os bare kopiere den her point in direction blok, vi har herop, Det gjorde jeg ved at højklikke og vælge et duplicate. Vi fjerner forlykken, den skal vi ikke bruge, vi skal kun bruge den her point in direction. Så svarer det ligesom til, når vi starter boldens bevægelse, at den bare peger opad i en eller anden tilfældig retning. Fra minus 75 til 75 grader. Så lad os prøve at se, hvordan det virker. Vi kan stadigvæk bevæge battet med bolden, og hvis jeg trykker på mellemrumstasten, så bliver bolden sat i bevægelse, og jeg prøver at fange bolden og det ser ud til at det lykkes, Bolden fik i hvert fald en ny retning og det samme her og det samme der og hvis jeg lader bolden køre forbi så springer den bare rundt fra kanten af som før så øh, det ser ud til at øh, det virker og øh, det vil vi lade være nok for den her video. Moin.